I dag var der så åben høring i retsudvalget om regeringens omdiskuterede forslag til en ny offentlighedslov. For mens loven debatteres i medierne og forhandles i Folketinget, vokser modstanden mod forslaget. Flere medlemmer af De Radikale og SF vil nu bremse processen, og en stribe medlemmer af SF's landsledelse har i dag taget afstand til loven med ordene "lukkethed gavner sjældent nogen som helst andre end magthaverne selv". Offentlighedsloven sikrer, at borgerne og pressen kan få indblik i de oplysninger, der ligger bag forvaltningen i det offentlige. Vi kan altså kigge myndigheder og ministre efter i sømmene, når det drejer sig om de oplysninger, der ligger bag en sag. Helt overordnet indeholder loven de regler, der regulerer vores, ikke mindst pressens, adgang til at få aktindsigt i ministeriers, styrelsers og andres myndigheders dokumenter. Særligt to paragraffer i forslaget til en ny lov har fået debatten til at rase. Det er paragraf 24, der fremover fjerner retten til aktindsigt i de sager, hvor ministeren kan få brug for embedsværkets rådgivning og bistand. Og så er det paragraf 27, hvor regeringen vil begrænse retten til at få aktindsigt i udvekslingen af oplysninger mellem ministre og folketingsmedlemmer. God aften, Morten Bødskov, justitsminister. God aften. Og velkommen til dig. Tak, fordi du er kommet. Også lidt. Du siger igen og igen, at I, ministre, politikere og embedsmænd, har brug for et fortroligt rum til at udvikle politik. Ja. Prøv at svare, hvorfor fortroligt? Lad mig give et eksempel, som måske kan illustrere det for dig. Jeg kan sidde med optakten til en større politisk forhandling. Det kunne være om situationen i vores fængsler, hvor der kan være lange ventelister, der kan være overbelæg, der er nedslidning og ansatte, der går alt for tidligt på førtidspension. Jeg beder Kriminalforsorgen og også Rigsadvokaten om at komme med idéer til, hvordan kan man løse det her i en tid, hvor man ikke har særlig mange penge. Hvorfor skal det være hemmeligt? Jamen, nu kommer det. Der kommer så et idékatalog med alt godt for havet, så at sige, til mig. Jeg sidder og kigger på det. Der viser sig så pludselig, at der har været søgt aktindsigt i det. Og på forsiden af en avis, hvis jeg lige må gøre det færdigt, på forsiden af avis kan så stå Bødskov klar til tidlig prøveløsladelse af seksdømte. Og der er pointen bare den. Er det et tænkt eksempel eller et rigtigt eksempel? Det er et tænkt eksempel. Det er et tænkt eksempel. Ja, og okay. Lad mig sige sådan, at det kan være noget, der står i et hjørne, i et enkelt lille bullet i det der papir, hvor jeg så bliver kædet sammen med noget, som ligger langt for regeringens politik og min holdning. Det er det eksempel, du simpelthen har fundet på for at illustrere, hvorfor det kan være nødvendigt, at det er lukket rum. Mm. Kan du ikke give et eksempel, hvor det har været et problem for dig eller for jer i centraladministrationen med de nuværende ordninger? Jo, altså et andet eksempel kunne være, at jeg som justitsminister bare sidste år, der svarede jeg på mere end 150 samrådsspørgsmål i Folketinget. Og nogle af de bidrag, jeg henter ind til at besvare samrådsspørgsmålene i Folketinget, der sidder jeg jo altså under ministeransvar og svarer, dem henter jeg eksempelvis fra Rigspolitiet. Og jeg må sige, at jeg synes ikke, det er rimeligt, at den dialog, mit ministerium og jeg har med Rigspolitichefen om, hvordan lander man lige nøjagtigt det her konkrete svar, at det er noget, der skal være offentlighed omkring. Hvorfor er det hemmeligt? Fordi, kunne der være hemmelige sager? Ja, fordi at virkeligheden er jo den, at hvis det kan være en ophedet sag, lad os sige, at eksempelvis på retsområdet, masser af samråd omkring politi og andet, og der kan jo svaret udvikle sig i løbet af optakten til et sådan samråd. Og der synes jeg, det er helt rimeligt, at en minister, vi som politikere, har et rum, hvor at vi kan være sikre på, at vi får det rigtigt, uden at det behøver at komme frem. Hvad var det problematiske, der opstod under den nuværende lov i den situation, der var her? Det problematiske er jo det faktum, at der kan risikere at komme ting frem, som ligger om langt. Den her situation, siger du risikerer, hvad var det problematiske i den konkrete virkelighed, du taler om her? Det vil være, at der kommer ting frem, som ikke er endelige afklaret. Det? Det vil der kunne Men gjorde der det? Det vil der kunne gøre, men så var der et tænkt eksempel. Bestemt. Okay. Men hvad var så problemet? Jeg forstår stadig, hvad var så problemet? Jamen problemet er, at arbejdsbetingelsen for en minister i den her situation... Nu taler vi om det konkrete eksempel, som du nævner. Et fortroligt rum. Nu taler vi om det konkrete eksempel. Jeg spørger, hvor er det, I kan konstatere, at der er problemer? Så spørger jeg dig om et konkret eksempel. Det kommer du med. Så siger jeg, hvor er det i det konkrete eksempel, at jeres fortrolighed, hvad ved jeg, blev på en eller anden måde udsat for et lys, der var for meget for jer? Hvad var det, der skete, der gik galt? Jamen, det er et tænkt eksempel. Det er en arbejdsproces, som jeg forsøger at beskrive for dig i en hverdag, som er ekstremt hektisk for minister, hvor jeg sidder altså og besvarer 150 samrådsspørgsmål. Hvorfor kommer du ikke med et konkret eksempel? Det her, det er Offentlighedskommissionens beretning. Det er idéerne derfra. Det er tankerne derfra, som man kommer ud på. Men du har masser af års erfaring. Du har været minister i godt stykke tid, og du ved, hvordan apparatet fungerer.
komme med et eksempel fra din egen tid som minister. Hvor er det har været et problem under den nuværende situation, og det har blivet lavet om? Den her arbejdsproces, mener jeg, er et problem. Og det synes jeg er helt fair. Og det er, kom med et eksempel, hvor det var et problem. Det er en proces, som når man sidder i så mange samråd, som jeg eksempelvis gør, for jeg mener, det er rimeligt, at man har et rum, hvor man kan være sikker på, at det, man får, det er også beskyttet, således at når man sidder og taler under ministeransvar over for Folketinget, ja, så ved man, så står man på et endeligt og et sikkert fundament. Det står også i kommissionen. Kom med et eksempel på, at et konkret eksempel på, at det ikke går i dag. Der kan jo tænkes mange eksempler. Så kom med et godt et. Pointen kunne være den eksempelvis omkring bandekonflikten. Hvis jeg vil have initiativer på bandekonflikten eksempelvis, ja, så vil jeg jo henvende mig til rigsadvokat, til rigspolitichef, til kriminalforsorgen. Det kan være, at det også er noget, jeg skal bruge som grundlag for et samråd. Og der bliver stillet den type af spørgsmål, hvor man er nødt til at hente bidrag ind. Og der kommer der bidrag, og nogle af dem de udvikler sig gennem over en periode. Og det er det, der er det helt centrale. Men er der et eksempel her, som du kan pege på, hvor du kan sige, her kom der noget offentlighed omkring, noget helt konkret i virkelighedens verden, som det ville være bedre, hvis der ikke var kommet offentlighed omkring? Jeg mener, som sagt, at det her det er et eksempel på en proces, en arbejdsproces. Prøv at komme med et eksempel. Du nævner selv et eksempel. Hvor der er behov for, at vi kan have fortrolighed. Det har du sagt utrolig mange gange nu. Præcis. Kom med et konkret eksempel på den her historie, som du taler om banderne og frem og tilbage. Jamen, det kunne, sagtens have været et konkret eksempel. Hvad var det konkrete eksempel? Jamen, det kunne have været et konkret eksempel. Jeg prøver at beskrive en arbejdsproces. Nej, det er en realitet fra en ministers arbejde, hvor man svarer på mere end 150 samrådsspørgsmål om året, hvor man har behov for et rum, hvor der ikke er usikkerhed om, at ting lige pludselig havner på forsiden af avisen, fordi man sidder i Folketinget og svarer under ministeren. Det forstår jeg. Men du vil ikke komme med et konkret eksempel, hvor jeg kan sige, okay, i det tilfælde ville det have været godt, hvis der havde været mindre offentlighed omkring jeres arbejde. Jeg synes, at det er helt rimeligt, når man er minister og er, så at sige, stillet til skue for Folketinget i det omfang, vi er i dag, at der er et rum, hvor vi kan være sikre på, at idéerne kan udvikle sig, således at vi står på et sikkert fundament. Jeg ved det, og hvor jeg er sikker på, at jeg kan garantere dig for, at alle vores seere har hørt det argument. Præcis. Og hvorfor vil du ikke komme med et konkret eksempel på, at der har været for meget offentlighed omkring jeres interne arbejde? Jamen, pointen er den, at det, vi lægger op her, det er jo Offentlighedskommissionens betænkning. Det er deres idéer til, hvordan vi kan tage rettelæg. Men du er jo politiker og minister, du er jo ikke embedsmand. Præcis, hvad fordi det lovforslag, erfaring, det lovforslag, som regeringen fremlægger, det bygger på Offentlighedskommissionens betænkning, som peger på, at her er der en uhensigtsmæssighed, som i forhold til den arbejdsproces, ja, der er en del af en ministers virkelighed, er nødvendig at få skabt et rum om. Offentlighedskommissionen kommer heller ikke med et eneste konkret eksempel. Det er måske derfor, du heller ikke kan komme med et. Nej, jeg sidder jo her og siger meget klart til dig, at den virkelighed, som man som minister arbejder under, eksempelvis for min eget vedkommende, med besvarelser mere end 150 samrådsspørgsmål, der er der, efter min overbevisning, behov for, at de svar, man afgiver under ministeransvar over for Folketinget, der er der, så at sige, et rum, hvor svarene også kan udvikle sig over tid, så man undgår, at ting kommer ud, uden at det er endelig afklaret. Okay. Det er det, der er okay, du kommer altså ikke med et konkret eksempel, men hvorfor er det så et problem i dette hypotetiske eksempel, tænkte eksempel, som du og kommissionen kommer med, at de her oplysninger, der går frem og tilbage mellem dig og embedsmænd, kommer ud, så vi ved, hvad det er, hvad I går til om? Jo, det er da et problem for den politiske proces med eksemplet før, om aktindsigten, der lige pludselig kommer frem, om gode idéer til, hvordan man skal indrette fremtidens kriminalforsorg. Hvorfor kommer de gode idéer ikke frem, hvis man ved, at offentligheden kunne have en interesse i det? Det, der er et problem for den politiske proces, hvis vi tager den først, det er, at jeg som minister kunne jo blive identificeret med et forslag, som er en idé, som ikke har noget som helst med regeringsproces at gøre, for der lige pludselig på forsiden af en vis står, at Bødskov klar til tidligere prøveløsladelse af sigtelsen. Og der vil jeg bare sige, bare betingelserne i demokrati, at gode idéer og dårlige idéer risikerer at få offentlighedens interesse? Det er betingelserne i et demokrati. Sådan er det, når vi diskuterer politik, men sådan er det jo, behøves det jo ikke at være, når man beder om forberedelse af den politiske beslutningsproces. Min pointe er den, kom, bliver idéerne dårlige? Jeg forstår det ikke. Bliver idéerne dårlige at holde sig og folk og putter med de gode eller dårlige idéer, hvis de ved, at offentligheden eventuelt kunne... Jeg er den overbevisning, at det, der er behov for, og det er sådan et rum her vil kunne skabe, det er en betydeligt bedre
udveksling, idéudveksling af idéer. Okay. Altså en bedre mulighed for, at vi kan trykke prøve idéer, okay, uden at folk behøver at holde sig tilbage, fordi de er nervøse for, at de eventuelt havner.